Hey. En lille hilsen her til jer fra noget, der hedder The House of Songs, som er et hus i Austin, hvor jeg sidder og arbejder med sættet her til efterårsturen. Glæder mig helt vildt meget til at komme ud med det, og glæder mig til at præsentere for en ny talentfuld sangskriver, forhåbentlig hver by vi kommer til. Så må I se, hvad I har at byde på. Glæder mig til, at vi ses, og tage vennerne med. Ha' det godt. Hej.